Hej, velkommen til videoundervisning. Så har vi, når displayet bare står ligesom almindeligt, bare lige stille på temperaturen, så kan man bare lige trykke her på plus, så kommer temperaturen frem. Og så når man så vil vælge noget temperatur, så skal man lige trykke på menuknappen, så kan man vælge plus og minus. Så hvis man lige vil køre den ned, så kan man gøre sådan her, og så kan man køre den op her. Her igen. Og når man så har valgt det, man gerne vil, så trykker man på menuknappen der igen. Så er den tilbage, så vælger den 23 grader. Så kan man så vælge med den her, der kan man så vælge med rumblæser, den skal køre. Og der trykker man igen på menu. Og plus og minus får man så frem, og så kan man køre rumblæseren op her, og man kan køre rumblæseren ned. Og når man har gjort det, så trykker man igen på menu. Så kan man sætte flammen, det er hvor meget effekt man vil have ovnen skal give. Den kan man også ved menu, og så plus og minus igen. Det er det samme her, og så den her, når vi så er færdige. Så når du trykker en gang til, så kommer man over på rumtemperaturen igen. Når man så har gjort det, så kan man så sætte over på escape her, så hopper man altid et hak tilbage. Og nu viser den så ovnen, den er on, og den er effekt 1, og den kører 25 grader. Så kan man trykke på menu her igen. Dato og tid kommer frem. Hvis man så trykker på menu, så kan man så vælge, hvad dato og tid man vil have her. Hvis for eksempel man har timeren, eller timerne stillet, hvis den ikke er 20 klokken, så kan man trykke her, så kan man igen plus og minus. Og så når man så ud af her med minutter og tid, så skal man bare lige trykke her igen. Så er vi der tilbage til, og så kan vi så køre herhen, der er timer, man kan sætte en timer, så den selv starter om morgenen for eksempel. Og så kan man få den til at selv slukke om aftenen. Og så indstillinger, der kan man gå ind i menu. Der er sprog, det er dansk, det laver bare stå. Og så lyd, det er on, det er det, den bipper hver gang. Og ekstern termostat, den er off, det er fordi vi har ingen ekstern termostat, vi måler over bag på ovnen. Og så har vi auto echo off, det er den, der bestemmer om ovnen, den skal selv slukke eller ikke selv slukke. Der kan man så også igen med minus plus, så sætter vi den on her. Når vi så har sat den on her, det betyder så, når ovnen den, tilbage her til, når ovnen den når den temperatur, vi har stillet den på, nu er den så over 25, vi har stillet den på 23. Når den så kommer over 23, som nu her, 2 grader over, og lige går et stykke 10 også, det måler den også, så slukker ovnen helt, og venter på, at den falder 2 grader igen, og så starter ovnen igen. Så der er rigtig mange, der kører med den fast, fordi så passer ovnen jo lidt til sig selv, kan man sige. Og hen i indstillingen her igen, så kan vi lige se, om der er mere her, vi skal se. Ekotid, det var hvor lang tid, inden den tager stopper, og det skal vi ikke røre ved. Og pilleformel, der kan man nogle gange godt lige skrue lidt ned i piller, det gør på. Så trykker vi her først. Og det gør vi tit, så skruer vi lidt ned i piller her, vi kan bare sætte lige på 6% her. Og skulle det ikke gå helt galt, så kan man altid lige selv. Og det er røgkorrektion, det er jo meget, den suger røgen ud. Det er sådan en funktion for skorstenen, så teknisk menu og sådan menu. Det er sådan set bare lige det. Tak for i dag. Hej.